Vi har i det næste indslag besøgt restaurant Himmel og Hav ved Kyssing Strand. I disse fantastiske omgivelser fik en kok og en biolog ideen til en orangemyre-vodka. Tilberedningen foregår på restaurant Himmel og Hav, som har de helt rigtige omgivelser til et sådan projekt. Jamen, altså, det er jo kommet i stand, fordi at, jeg fik en ny god ven, Myremons, som jeg kalder ham. Og han har jo arbejdet med myre hele sit liv. Og så introducerer han mig for de her myrer, som smager lidt af orange. Og den idé med, at ikke bare kunne spises, men også kunne drikkes. Jamen, jeg har arbejdet på Bolts Laboratoriet hele min tid, som jeg, hvor jeg har undervist. Vi har haft sommerkurser på Mols, hvor vi har vist, hvad det er for nogle dyr, de går rundt og hvad det er for ude på Mols Laboratoriet. Og der var blandt andet de her myrer, som vi har fået studenterne til at spise, og de har samtidig lavet chokolade. Når det kan spises, kan det vel også drikkes. Og derfor begyndte jeg så småt at lave en flaske til en af mine kollegaer, som arbejdede med myrer på skadedyrslaboratoriet. Og han syntes om dem, og derfor fik jeg lidt mere blod på tand. Og så har I begyndt sådan en mindre produktion af, det kan man sige, af denne her helt specielle vodka. Ja, og det, vi skal lige sige, og det kan man også se på de billeder her, at faktisk så er der myrer i. Ja, ja. Og, men det er et bestemt kvantum. Ja, der er eksakt 55 myrer i hver flaske. Når der er talt 55? Simpelthen, ja. Og det giver den særlige smag, de 55? Det gør det. Det var et stort arbejde at smage til. Hvad var I op på af myrer, da I smagte? Jamen, altså 50, det var for lidt smag, og 57 var for stærkt. Hvordan fanger du de her myrer? Ja, altså for ikke at genere myrerne mere end højst nødvendigt, så ødelægger vi ikke myreturene. Så vi bruger sådan et sugeapparat, hvor man suger lige så stille myrerne op, og så er det et filter, sådan så myrerne ikke kommer op i munden. Og på den måde kan man samle myrerne enkeltvis uden for tuen, uden at ødelægge noget som helst. Vi samler vel 500-800 stykker er sådan normalt, vi samler på en dag. Det skulle ikke undre mig, at restauranter i udlandet vil servere vodka med myrer fra Molsbjerge i fremtiden.